Hej. Det er en video omkring, hvor langt en far vil gå for at få sin datter til at lave en baglænder. Hun er gået til gymnastik i 5-6 år. Hun er stadigvæk bange for at lave en baglænder. Så det er lidt træls nu. Hun vil være 10 år nu, eller hun er 10 år, og så skulle det jo gerne kunne lade sig gøre. Så udover at hun går til teamgym, mikro, så træner hun jo lidt hjemme på den her trampolin. Og der er så ingen net på, den har vi købt brugt, så det var ikke så godt. Hun turde absolut ikke, selvom da vi stod ved siden af hende. Så købte vi den her trampolin. Det er P. Lindberg. Den er faktisk rigtig god. Og kan sammenlignes med de professionelle. Den koster, vi gav 3.500 for den, så det var jo billigt. Men, vi skulle jo videre. Så jeg har så lavet det her arrangement. Man kan se det. På hver side går der en stolpe op, som er fastgjort, der har stag på. Og der går en snor op og ned, der er bundet fast her. Og går ind, så går det ind til elastik. Og længden af elastikket, det er lavet sådan så, at når snoren var trukket helt op til blokken, så kunne elastikket lige præcis nå ned til trampolinen. Det samme er der så i den anden side. Lige gå over. Sådan så vi faktisk har sådan en bungee. Jeg har jo set lidt om det på nettet. Og jeg har også set PE-redskaber, der har lavet noget. Men det er jo sådan nogle halvdyre løsninger. Hvis det bare lige skal få en lille pige til at bryde barrieren, så skal man jo gøre det billigt. Hvad det har stået i? Har det stået i 1.000 kroner alt i alt? Så var der jo lige den strop eller sele, hun skal have på. Den har jeg lige herovre. Så den er så også, der har jeg så været ude at købe. Jeg købte sådan en klatresele, som har de her omkring lårene. For jeg kunne se inde på nettet, at dem, som havde bungee-seler på, der bare gik omkring livet, de ryger op på maven. Så jeg har lige sådan modificeret den lidt. Og håber her, at den skal lige passe til, når Fie hun kommer hjem fra skole. Så skal vi prøve alt det her. Her er elastikkerne, eller nogle flere elastikker, fordi at jeg har jo sådan regnet ud, at de løfter omkring 5 kilo stykket. Det er 8 mm. Og så har jeg sådan lige sat øje på i enderne. Så jeg har lavet, sådan så der kan være 3 i hver side, så har jeg også lavet 2, som er lidt længere. Fordi jeg så nemlig, at der var nogen, der trænede ikke alene. Og gik det lige op, men så stod de også hen i enden. Og så lavede de flik baglænder. Så der skal jeg så have lidt mere elastik for at nå hen til kanten herhen. Så, men målet er her ikke, at hun skal løftes. Det er, at hun skal lettes. Sådan så det kommer til at gå lidt langsommere. Så det bliver spændende. Nu skal vi bare have Fie hjem. Så skal vi prøve det. Der går et par timer endnu, før hun er fri. Fie, kom lige herover. Hvad har du nu lavet, far? Mor sagde jo, at du ikke måtte få flere penge. Jamen, jeg har lavet noget sådan, så du skal prøve at lave baglænder. Prøv at komme herover og se. Se, hvor jeg har herovre. Der er en sele her, du skal have på. Og så skal du op og se. Det var ligesom det, vi så på nettet. Prøv bare at lægge skoletasken. Og se, om du selv kan komme i selen. Skal den sådan her? Ja. Jeg kan prøve at få, den skal igennem her.
Ja, så ned med tøjet. Sådan der. Skal du se, så skal den lige spændes. Den der skal strammes, hvis du kan det. Sådan. Nu har du set elastikeren, ligesom det vi så på nettet. Her er et øje i siden. Det her øje sætter du den ene krog i. Og det her øje sætter du den anden krog i. Kan du lige stramme den her? Jo. Sådan. Okay. Så bare kravle op i trampolinen. Okay, Så sidder der de der kroge, der skal man lige dreje den der rundt, så kan du få den på. den her? Ja. Det var det. Sådan så her, ikke? Ja. Sådan der, så lukker du lige krogen igen. Så tager jeg over og tager den anden på. Så strammer jeg en af dem op ad gangen. Så skal jeg bare gøre det samme, ikke? Ja, på den anden krog. Så strammer jeg lige den her op. Den bliver lige lidt stram. Nu skal jeg se, om jeg gør det her, så stadigvæk holde kameraet. Hvornår er jeg? Det jeg var op. Du er jo også. Sådan her. Så skal vi lige låse den her. Så er det låst. Så går jeg over til den anden side. Er det mærkeligt? Ja. Man bliver hivet ind i hovedet her. Jeg hiver af den anden. Se, så skal de være lige stramme. Er det ikke omkring der? Så nu skal du ikke lige, du skal lige vente. Prøv bare at stå og hoppe almindeligt. Først. Kommer jeg ind til dig. Wow, jeg følte den. Er det mærkeligt? Jeg følte mig en kniv. Og hop igen. Kan du lave almindelig forlæns salto? Det kan du godt lave. Sådan. Okay, prøv igen. Nå, Fie. Skal jeg komme ind og holde ved dig, eller vil du prøve at lave baglænder? Prøv nu bare. Mor, hun kommer hjem senere. Jeg lover, der sker ikke noget. Jeg tør ikke. Kom nu. Nej, jeg tør altså ikke. Jeg vil ikke. Bare én gang. Du skal huske at trække knæene op, ligesom der vi har set dernede, når I har trænet ned til gymnastik. Nej, jeg tør ikke. Prøv bare at hoppe op og trække knæene op og ned igen. Sådan der. Og så prøv så at se, om du gør det, hvor du kommer op og trækker rundt. Jeg vil ikke. Jeg kan ikke. Jeg tør altså ikke. Bare én gang. Du får en stor is. 2 store is. Jeg tør stadig ikke. Jeg har altså ikke lyst. Jamen, prøv at tænke nu, hvis du kom hjem, og mor hun kom hjem, og så hun kunne se, at du havde lavet en baglænder. Jamen, jeg tør altså. Au, jeg tør ikke. Jeg kommer aldrig til at kunne det. Ja, tålmodighed, forældre. Tålmodighed. Så, prøv nu. Smil. Yes, sådan der. Og så lav det igen. Og så prøv at dreje rundt. Ja. Yeah. Okay, jeg prøver. Ja! Jeg gjorde det. Ja! Sådan! Tænk nu, vi træner det. Ej, du bliver ved. 4. Whee!
Ej, hvor er det sejt. Så kunne det altså godt. Ej. Prøv at gøre det igen. Sådan. Hold op. Ja, jeg skal lige passe på. Er det fint med de seler på? Ja. Prøv at trække dig herhen af, så se om du kan lave en flik. Jeg ved godt, den strækker lidt. Du skal lave det langsomt, for ellers så kommer du alt for hurtigt rundt. Ej, du skal lave en flik. Okay, så kan jeg baglænden kaste. Ja. Kom så. Ej, du skal om på ryggen. Okay, nu gør jeg det. Jeg kan ikke stoppe det tilbage. Ja! Hey, det var rigtigt, det var rigtigt, det var... Sådan. Det går fremad. Nej. Prøv igen. Okay. Okay. Sådan, den bevæger sig lidt over til den ene side, kan jeg se. Nej, det var bare lige. Jeg tror bare, det er mig, der springer. Så, nu har du lavet baglænder, og du har lavet flik. Så tør du at prøve at pille selen af? Jeg vil prøve. Prøv at lave en flik så. Okay, man gør bare det samme 2 gange. Ja, ja. Er de for stramme elastikkerne? Nej. Sådan. Det kunne jeg godt. Ja! Nå, ved du hvad, vi skal lige stoppe videoen lidt, så kan du træne lidt, og så kan vi pille elastikkerne af. Ikke? Så fint, nu har vi trænet, hvad? Kvarter? I selen? Vi har fået selen af. Så lige have pulsen ned. Okay. Hvad er det første, du vil prøve at lave? Er det en flik? Ja. Okay. Prøv at lave en flik. Og se, om jeg kan være her for nettet. Jeg skal bare gøre ligesom, når jeg er nede. Ja, med selen på. Så. Bum. Okay. Jeg kan. Okay. Sådan. Ja! Det kunne jeg godt. Ja. Prøv igen. Okay, så gør jeg lige sådan. Hold op. Nu skal det. Nu hopper du i trampolinen. Sådan. Kan du lave flik-flik? Men skal vi bare gøre det samme 2 gange? Ja. Prøv igen. Sådan. Jeg hopper godt nok skævt. Ja. Det vil den der vej på. Jeg tror det er, jeg ved ikke, om det er trampolinen, der er stolt skæv. Okay, så er det baglænderen. Du har lige lavet det med sele mange gange. Så jeg gør lige sådan. Ja. Ja. Sådan. Jeg lavede den. Yes. Nu skal jeg bare lære at lande på benene. Lige på igen. Sådan. Det er det, vi brugte et halvt år på. Ja. Og instruktør og alt muligt. Og stået 15 minutter. Fie Skrøder. 15 minutter. Så kan du lave en baglænder. Mor, hun tror ikke på det her, når hun kommer hjem. Sådan. Okay, kan de så sammensættes? Kan du lave flik baglænder? Det vil jo være rigtigt. Så tror jeg, der er... Jo, nu ved jeg jo så godt, det ikke er nede på fiberbanen eller sådan noget.
Ja, man skal lige have højden. Det er godt nok. Ja, det er fint. Hæng dem sammen. Yes. Du kører lidt skæv på, Fie Skrøder. Ej, jeg tør. Ja, okay, det er måske også for meget. Okay, nu prøver jeg. Altså det her, det tror jeg ikke på, det kan lade sig gøre. Jeg vil. Så kan det andet kan også det her. For han holder vejret. Ej, du behøver ikke gøre det, Fie. Her skal vi holde her, eller skal du prøve en gang? Nej, nu gør jeg det. Så ikke. Nej. Okay. Fair nok. Bliver du sådan lidt skæv? Jeg vil lave den. Ja, rolig. Altså, til at sige. Du har lige kommet i gang med at lave noget, du ikke aldrig nogensinde før har tur i dit liv. Der har du rigelig højde. Der kan du lave en dobbelt. Du har masser af højde, Fie. Jeg kan altså ikke. Nej. Jeg holder her. Ikke? Men vi lavede flik, vi lavede baglænder. Er vi glade? Det var godt. Ja, det kommer. Det kommer. Juhu! Så det lykkedes. Nu er hun ved at lave den der flik baglænder. Jeg tør snart ikke at vente på det. Men så for få penge, og på det, der tager længst tid, det er at sætte skidtet op. Så